Halløj, mit navn er Kasper K. og hop ind på Soundmate, fordi at nu skal vi til at snakke om den her, min 1976 Fender Stratocaster. Halløj med jer. Velkommen til. I dag skal vi snakke om min 1976 Fender Stratocaster. Og det er en guitar, jeg fandt ude i forstederne i København, hvor der ligger en butik, der hedder Lyra. Jeg har sådan en romantik med, at der er et eller andet ved københavnske forsteder, jeg synes er vildt fedt. Det minder mig om gamle børnefilm, eller jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg cyklede i hvert fald rundt derude en sommerdag og fandt den her Lyra-butik. Der stod nogle gamle gutter inde og havde den her stående. Og på det tidspunkt havde jeg lige indspillet en plade, hvor vi havde brugt en Stratocaster fra 70'erne. Og jeg må indrømme, at jeg troede aldrig, jeg skulle have en Stratocaster. Men da jeg prøvede Mads Brink op i Sauna-studiet på Frederiksberg, prøvede han Stratocaster. Det blev nødt til at have. Så jeg fandt den her derude hos Lyra, og de skulle have 12.000 for den. Og jeg var sådan lidt, på det tidspunkt var det jo, det er da stadig mange penge. Og jeg sagde, at de skulle tænke over det, og så skulle jeg lige hjem og sælge nogle ting, og så ringede jeg til ham dagen efter, og så kostede den 13.000. Jeg synes, han var kæmpe røvhul, men han vidste jo, at jeg ville have den, så jeg måtte finde pengene. Og det er en guitar, sådan modsat mange 70'er, er sindssygt let. Vejer ingenting. Den har kun trevej stadig, som de ændrer i 77, så vidt jeg husker. Altså det bare her er en fantastisk guitar. Og den lyder af alt det musik, vi er vokset op med, jeg er vokset op med. Og det er faktisk den guitar, som er blevet døbt punkgitaren, for det er den, jeg bruger allermest i mit band Bugchaser, som er mit lille getaway-projekt. Og det er derfor, der er alt det her. I kan se her, det er mit blod. Fordi jeg nogle gange, det går så vildt for sig, så den har været sådan flot rød ned over slagpladen, men det forbliver desværre ikke rødt. Det bliver bare ulækkert, så det skal man virkelig fjerne. Men fantastiske single coil pickupper. Det er en guitar, jeg aldrig nogensinde skal af med, den her. Den er simpelthen så fantastisk. Fender Stratocaster 1976. I fucking love it. Altså pick-upperne i den her guitar er modsat andre, jeg har. De er ret forskellige. Altså jeg synes, det er måske bare meget stratagtige i virkeligheden, men jeg synes, neck pick-uppen har virkelig den her varme, men stadig super defineret stratagtige. Og nu bliver det dumt, men den midterpickuppen, som virkelig er fed, den bruger jeg aldrig, og det er fordi, jeg i mit hoved simpelthen ikke kan... Jeg synes, det virker forkert, at switchen skal sidde og stride ud. Så... Men altså, det lyder fantastisk. Og den bagerste, det er ligesom bare... Det er den, der er skyld i alt blodet kommer. Det er virkelig... Det er ligesom bare... Det bliver sgu bare ikke mere rock end det. Jeg er meget glad for min Fender Stratocaster.